There has even been a rumor it has happened to a puma. Why shouldn't it happen to us? Er det noget vej? Ja. Hvad er det? Jeg ved det ikke, jeg har lidt mærkeligt. Jeg tror måske, jeg vil blive syg, altså. Hvordan sådan? Jeg så svimmer, og så min hørelse svækker, som om jeg er inde i en boble hele tiden. Det lyder lidt ligesom bihulebetændelse. Ja. Nej. Jeg tror ikke, fordi det er også nede i maven hele tiden, ligesom. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, så jeg ved ikke, hvad der sker. Måske er det den ældste sygdom i verden. Tuberkulose? Nej.